Topbrag mod KIF Kolding. Og supermatchen mellem Kolding og AG København, den viser vi direkte her på TV2 på lørdag fra kl. 16. Lige nu en vejrudsigt, Ditte Falkenberg. Ja, og vejret i morgen, det ser faktisk rigtig flot ud. Det er hamrende godt valgvejr, tror jeg godt, man kan tillade sig at sige. Det er kun lige først på dagen, der kan komme lidt byer mod øst, og måske faktisk også lige hen over Lolland og Falster. Men ellers så kan vi byde på tørvejr. Rigtig gode chancer for sol, især i området her, om faktisk nok også lige den nordlige og nordvestlige del af Sjælland. Temperatur omkring de 15 grader, og så heldigvis langt fra lige så blæsende som i dag. Der er nyheder igen kl. 19. Tak for nu.